Goddag mit audience, og i dag er det tid til at gå ind gennem i Emporium. Så jeg ved godt, at jeg har for nyligt spillet et par stykker af indie-spil, som nok ikke har haft sådan det mest positive emne. Der var den der ene video, som der handler omkring, hvad sker der efter døden, og så var den der anden video, som... jeg har ikke lige noget andet eksempel, men jeg har i hvert fald spillet et par stykker af indie-spil, som nok ikke sådan var alt for humoristiske. Og det her spil er heller ikke nogen undtagelse, men... der ligger lidt en ting med, når er ligesom, jeg laver videoer, eller når jeg spiller spil omkring sådan noget med døden, eller om selvmord, eller whatever, hvilket det her spil vist nok handler om. Jeg læser faktisk fra nogle personer af i nogle af de tidligere videoer om sådan nogle seriøse emner, at der faktisk er et par stykker mennesker, som faktisk, de ser værdi i det virkelig. Der er nogen, jeg er altid glad, når jeg læser sådan, jeg læste en besked fra en pige her, for eksempel, der sagde, at fra min, den der livet efter døden video omkring mig, hun havde seriøse selvmordstanker, men den der video, den gav nogle helt nye vinkler på, hvad, altså endnu en grund til ligesom at holde fast i livet, og jeg er virkelig så glad, når jeg læser sådan en kommentar, at jeg kan tage et eller andet spil, vise det ud for folk, som der ligesom måske kan ændre nogens tanker, hvis de er i en virkelig nederen situation. Så det er også lidt derfor, at jeg kommer til at spille det her spil her. Også fordi det er lidt væk i min interesse, fordi det ser meget spændende ud. Det har meget med visuel historie at gøre. Der er ikke så meget snak og sådan noget. Selvfølgelig nu kommer der en hel masse tekst der, men... Analogies for personhood of self voksensnak... the chamber to think of our world ahead, but hidden in Watley. Det sidste ord ved jeg ikke, hvem er. Men Gary, godt sagt i hvert fald. Og så må vi håbe på, at dine ord, de kommer med i et eller andet indie-spil på et tidspunkt, som der er sådan, koster $2. Også fordi det er sådan, det minder mig om det der spil Inside, som jeg også har fået rigtig meget, jeg skal prøve at tjekke ud. Men det er bare sådan, det ser bare virkelig meget interessant ud. Hvad laver jeg? Er de blevet slået ned, eller er blevet kørt over, eller hvad sker der? Eller har jeg lige hoppet ud fra... Måske har jeg lige hoppet ud fra bygningen, det kan også sagtens være. Det ser ikke så ud som om, at, ligesom, at der vil køre en bil forbi her omkring i hvert fald. Så hvad laver jeg så her? Og skal jeg rundt? Yay! Fantastisk. Godt nok meget rum, må man ellers godt nok sige. Der er ikke nogen mus, men sådan alt det her space, der er det sådan... Er det nødvendigt? Emporium. Hvad kan det spil hedde? Jo, Emporium. Så hvad er Emporium egentlig? Og nu kan jeg løbe. Godt lad. Så er det sådan en slags fabrik, eller hvad er det? Åh, sådan der. Okay. Shift, så løber man. Fantastisk. Løb rundt ind i fabrikken. Undre sig over om... Eller søg en eller anden form for undskyldning for, hvorfor jeg er for sent på arbejde. Hvad laver du der? Goddag, den her. Men i campingvognen. The boy did nothing, just looked up at me. Drengen gjorde intet, han kiggede bare op på mig. There was a flicker of recognition. Recognition, and I felt like a time traveler. He seemed unsure of what to say next. I met my father only once, my mother raised me poorly. Åh gud, så skal vi til at tage valg. Åh, Kristus, jamen, det her spil begyndte lige pludselig at blive meget længere. I met my father only once, my mother raised me... Ja... Okay. He spoke rapidly now, fantasy stories of superhero dads. I knew them to be mostly untrue, but chose to believe regardless. Cool! Jeg skal ellers videre med mit liv. Så nu kan jeg vel gå ind for. Hvad sker der så herinde? Åh gud, ja. Børnelokker. I am shipwrecked this morning. Folded over into sorry waves. Water. Water everywhere. Og nu er så et nyt sted. Huh. Se, det fatter jeg ikke rigtig noget om. Det er måske lidt her, hvor at spillet kommer til at miste mig. Fordi at en ting, der var med det andet spil, det der, hvad der sker efter døden. Hvad hedder det? Jeg glemte, hvad det hedder. Noget den dur. After Dreams. Noget den dur. Det er sådan, det var meget simpelt. Det havde sådan en sådan papir, sort på hvid, klar beskrivelse af, ligesom, hvad karaktererne gik igennem og så videre. Altså noget filosofisk snak her omkring, jeg så ham, jeg følte vandet, det følte koldt, måske jeg skulle
tisse lidt i vandet, fordi så kunne det måske være, at det blev varmt. Jeg kan godt lide varme. Det føler mig ligesom, da jeg var derhjemme. Når jeg er derhjemme, så er jeg sammen med min mor. Jeg føler mig glad med min mor. Og min far. Og min onkel. Jeg kan ikke lide min onkel, men jeg føler mig hjemme hos ham. Og det var sgu meget spændt. Jeg kan ikke lige se det igen. Det var så flot ud. Okay, trist. Men hvad laver selvfølgelig så her? Er det så sådan ligesom historiedrevet, eller hvad skal man sige, sådan... Hvad kan man kalde det? Kan jeg gå ud herfra? Hvad laver jeg her? Når der sidder en dude der? Åh, selvfølgelig. Dude, lad mig snakke med dig. I found myself busy in whispers with some kind of ocean. I didn't notice the boy by my side, standing out, counting the waves. Men er jeg the boy? Det må jeg vel være? Og ham duden jeg snakker med, det er vel så ham, der snakker? In a rushed fluster, the boy tugged my sleeve and beckoned my ear closer. Så jeg havde noget spille eller historie, de bruger sådan nogle ord som beckoned eller tugged. Tugged, det er måske et okay ord, men beckoned, det forstår jeg ikke en skid af. A child is only a child once. I'd like to try and... I'd like to try and drown. Det er jo et spændende engelsk, selvfølgelig. A child is only a child once. Men lad os lige prøve at se, hvordan det er at drukne. Jeg hørte, det skulle være skrækkeligt. In a tremble, the boy glanced down. Sheet white and eyes agape. He said nothing. Just clung to my hand tightly. And in that moment, I felt small enough to be swallowed up by the gaps in the deck. Det er sådan noget voksen snak der, man, altså. Er det sådan noget, jeg skal hoppe ud og drukke mig selv? Det er næsten lige før. Jeg vil drukne os. Jeg gider ikke være her mere. Ham er gamle mand, han snakker mærkelige ting. Men jeg keder mig. Synes, hvad laver jeg her? God. Jeg læste også, hvad hedder det, spillet, og det kan jeg selvfølgelig se på, hvor lang videoen selvfølgelig er. Men ligesom at spillet var omkring en halv time til 45 minutter langt eller sådan noget. Og hvis halvdelen af det er, jeg ved ikke, hvor jeg skal gå hen, agtigt. Så bliver jeg sur. Jeg er lidt halvfrustreret i forvejen, fordi jeg ikke fatter halvdelen af, hvad det her spil, det handler om. Jeg troede, jeg skulle ikke have et eller andet simpelt værk, hvor vi kunne lære noget omkring det. Lige nu har jeg lært det der med en knægt, der har lyst. Oj! Ah. Jamen, vi lærte måske noget alligevel. Hvis du går ind på den ene side af broen, så kan det måske være, at den anden side den ændrer sig. Så meget har vi lært indtil videre i hvert fald. Og nu er der bare etager. Nu går jeg længere op i bygningen, selvfølgelig. Ah, naturligvis. Men lad os lige stoppe en gang og så tænke, jamen, hvad betød alt det der, han sagde? Hvad betød de der ting omkring med vandet og omkring knægten? Og hvad betyder det egentlig omkring med at tokke og glance og ghastly og alle de der andre magiske ord, som han har brugt? Hvad betyder det? Er det sådan et spil, hvor man skal stoppe op halvvejs igennem og så sige, jamen hvad betyder det hele? Undskyld, jeg allerede begynder at hate på det her spil her. Jeg har selv betalt for det, det må jeg godt. Åh ja. Og der er han igen selvfølgelig. Skal nu komme endnu en monolog til os? Han sidder på en stol. Jamen, hvad betyder det? I was left in the company of my father for a single day. I don't believe he spoke at all. He just walked along that pier. Yeah, that word again. He just walked along that pier and held my hand while I toddled in tow. The impossible depth of that green-gray water is all I remember clearly. Nu valgte jeg jo at snakke omkring det der med... Med min far selvfølgelig. Enten at jeg brugte ikke så lang tid med min mor, eller jeg mødte kun min far en gang. Så selvfølgelig, nu handler historien vel så nok omkring det der med ens far. Kunne jeg vel så forestille. Halvdelen af, hvad han siger i hvert fald, det er så vidt jeg forstår det i hvert fald. Jeg forstår ikke halvdelen af det, jeg spiller her. Jeg siger det bare med det samme. Jeg er lost. Jeg oversætter heller ikke halvdelen af det, fordi jeg fattede ikke halvdelen af, hvad det blev sagt. Er det sagt faktisk? Og nu er jeg så her igen. Men jeg er blevet kompagneret med en båd. Jamen hurra. Så det var vel så en mulighed, I guess. Er det måske lidt ligesom... kender I det der spillet The Path?
Der er måske nogen folk, der gør. Jeg så spillet tilbage, da jeg gik på efterskole tilbage i 2010 eller sådan, så det er ved at være et par år gammelt. Men der var også ligesom de her forskellige historier, som der var med det spil, og så nåede du så til enden, og så blev du så smidt tilbage igen, hvor der så var en anden retning, du kunne prøve at gå i og så videre. Er det måske lidt det samme her? Fordi nu har jeg ligesom nu har fået en båd. Kan jeg sige noget til den båd? Hej båd! I thought it best to show him the lifeboat. A reminder of hope and the strength in others. Oh, and of how distant it all seemed now, floating off over the horizon. Ah, vent, må lige prøve listen igen. Nu får vi måske lidt omkring med hvad. I thought it'd be best to show him the boat, the lifeboat. Så det er ligesom, nu ligger han så med, hvem er det egentlig, vi styrer, eller hvem er det sådan egentlig, præcis den her historie handler om, er det om knækken, jeg styrer som, eller ham der dyrten, som der sidder på stolen. I thought it best to show him the lifeboat. A reminder of hope and strength in others. Og jeg kan skippe selvfølgelig her. And of how distant it all seemed now, floating off over the horizon. En lifeboat er selvfølgelig en form for ligesom et tegn på håb, naturligvis. Det kan der selvfølgelig godt være noget om. Selvfølgelig, det tog mig 10 minutter for at nå så langt, men nu ved vi lidt mere, i hvert fald. Og lidt mere bedre end ingenting. Og nu der er en bus. Nej, vent. Det er en... Hvad er det? En tog? Tingest. Var den der der før? Jeg skulle ikke mene, den var. Nu sidder ham der selvfølgelig igen derovre. Jeg gider ikke gå hen til. Jeg har snakket med ham før. Hvem er det dernede i højre hjørne måske? Et køkken af en slags eller sådan noget? Kan jeg godt gå derhen? Måske. Men måske jeg skulle have taget det fra en ende af og sådan. The Plague Rat, ligesom der står på skiltet. Hiding place number 8. Gemmested nummer 8. Or diner with mother. Prøv at se, han gemmer sig under bordet, prøv at se. Hiding place nummer 8. Det er det 8. sted, han ligesom ville gemme sig. Eller også bedre kendt som spisning med mor. Så det betyder vel ligesom, at hans forhold til hans mor har ikke været alt for køn, siden han har skulle gemme sig for hende. I dag. Nu begynder jeg faktisk at spille det her spil interessant. For en gang skyld. The Plague Rat. Ja, der står på skiltet. Hiding place number 6. Or wooden masks. Gemmested nummer 6. Hvor gemmer han sig så henne? Han gemmer sig vel inde i træskuddet, kunne jeg forestille mig. Eller det er sådan, hvis der er en slags skur lavet ud af paller eller sådan noget, men der gemmer han sig også. Så jeg tror måske ligesom, det er en knæk, som der, han gemmer sig for rigtig mange ting. Tydeligvis, men altså. Hvad står der så herover? Der står på skillet. Hiding place number 0. Gemme sig bag en dør. Jamen selvfølgelig. Hvis du ikke kan gemme dig bag et skur, lavet af paller, eller under et bord, gemme dig for sin mor, så gemme dig om bag en dør. Således siger dør eksperten. Hiding place, gemmested nummer 143. Stationary. Du kan også gemme dig ind i en metrovogn station, selvfølgelig. Det kan du også gøre. Kan ikke komme derover? Nej. Man kan ikke rigtig hoppe eller noget som helst, og dernede ser det heller ikke ud til, at man kan alt for meget. Næh. Jamen skal jeg bare snakke med ham der dyvden, der sidder der igen, så har han noget nyt at sige. Jeg er ikke bange for, at vi bare vender tilbage til, hvordan det var før. Har du noget nyt at sige? Den her. I try to remember what it was like to be young. Perhaps the boy would remind me. Perhaps it would make a difference. Perhaps it would make a difference. I can think myself invisible. Being alone is part of survival. Åh gud, hvad var det han sagde ligesom? Jeg glemmer det, hvad han sagde. Jeg vil gerne lige have oversat det nemlig, men ligesom. Hvordan var det mon igen at være ung? Og hvordan var det mon at gemme sig væk? Jeg kan forestille mig selv at være usynlig, eller det at være alene er en del af overlevelse. Det at være alene er en del af overlevelse er faktisk nok en sætning, som der rammer mig rimelig hårdt, fordi at værende en dude, der har været meget alene i min tid, enten på folkeskole eller efterskole eller andre forskellige skoler, og bare i min dagligdag i det hele taget, jeg er meget alene. Og der er ikke mange mennesker, det er ligesom, så bliver de ensomme, og så kan de ikke fungere i deres dagligdag, og bla bla, bla så videre. Det er selvfølgelig cool nok, men jeg har så småt ligesom selv
lære dig at overleve med det. At i stedet for ligesom at tænke, åh, hvor er det trist, jeg ikke har venner, og så videre. Eller jeg har mange venner selvfølgelig. Jeg har bare ikke lige alt for mange mennesker, som jeg hænger ud med dagligt, men jeg kender rigtig mange mennesker og skriver tit med folk og så videre. Det er bare ikke lige alle fredage, hvor jeg lige er ude og drikke med folk. Det er lidt den, jeg vil ind på. Så being alone is part of survival. Det er at være alene er en del af overlevelse. Det er, og jeg kan think myself en whisper. Jeg tager nok den her, fordi den er sådan, den taler til mig. He spoke of heavy cold isolation, of crying into walls, and the bitter, dark stories they cried back. Huh. Ud på et nyt eventyr, så. Jeg vil rigtig gerne oversætte, hvad det er, han siger, men jeg vil gerne lidt indrømme, jeg ikke rigtig fatter heller en af det. Kan ikke lige snakke med det igen? Gentag den her. Ikke bare sidde der. Fucking fortæl mig en ordentlig historie. Eller skal jeg bare gå ind i din autocamper igen, så du kan tage billeder af mig uden trøje på? Du er sygt. Du er sygt, menneske. Det er jo sygt. I had a heavy notion of to flee. The sensation had come fast, and I found it intoxicating. I needed to vanish, and have the void left in my wake shrink up behind me. Og nu er så et nyt sted. Ah! Og det her sted, det har måske lidt at gøre med det her, hvor jeg lige har været måske. Det kan jeg i hvert fald se med den der vogn der i hvert fald. Men der først, så hvad hedder det, kunne det så godt have været, at jeg ligesom jeg kunne have kigget rundt omkring, og så kigge på de forskellige gemmesteder. Det er jeg fuldstændig mistet, så. Nå, det er da trist. Nå. Men se, det her spil, det har rigtig meget det der med at være alene og gøre, og ikke rigtig ligesom finde værdi i, hvad det er, man har nogen, der laver, tror jeg. Som selvfølgelig det, spillet handler om, men jeg vil gerne lidt, ærligt til, jeg vil gerne lidt ønske, at det var lidt mere simpelt snakket, eller simpelt sagt. Ikke alle de her fancy ord og så videre, altså for at det kan sagtens være, at du vinder en pris med det her spil her, men du vinder altså kun en pris, hvis the general audience, altså fatter, hvad der er, der bliver sagt. Lidt ærligt sagt, men altså. I once leant on this bridge, ready to take myself over its barrier. Åh gud. Jeg var på et tidspunkt klar til bare at kaste mig ud over det her, den her bridge, bro. Det er sådan en bro, som Tony selvfølgelig kører under og så videre. Hoping for one of the ancient locomotives to rattle forth and run me through. I had waited a lifetime before I realized all the trains had stopped running. It was in this waiting that I first met the boy. Anything can crumble in an instant. To be still is to be peaceful. Samme der dyden der, han havde ligesom stået på den her bro her, og han har ventet nærmest en lifetime på at hoppe ud af den her bro her. Han har sikkert altid haft lyst til det, han har bare aldrig rigtig gjort det. Den dag, hvor han rent faktisk så ville gøre det, der holdt togene så op med at køre. Og det var så der, hvor han mødte drengen. Hvad betyder det? Åh, gud. Anything can crumble in an instant. To be still is to be peaceful. En hver ting kan ligesom kan krumple sig sammen i et øjeblik, og at være stille er at være peaceful, rolig i sindet. Jeg skal ikke rigtig kunne sige nogen af de her ting her. Anything can crumble in an instant, to be still. En hver ting kan jo krumle på et øjeblik. Altså, lige meget hvor højt du når, lige meget hvor meget glæde du får, lige meget hvor fantastisk alting kan være, så kan det sagtens blive taget væk fra dig igen, meget hurtigt. Det er en meget deprimerende tanke, og det er helt en tanke, jeg selv gerne vil holde mig væk fra. Altså, nu er jeg jo selvfølgelig 23 år gammel, jeg har brugt massevis af år på at bygge mig frem til, hvor langt jeg er nået. Ikke kun sådan succesmæssigt, fordi selvfølgelig jeg kunne have nået meget længere, men også ligesom det der med, hvem er jeg egentlig som menneske? Hvad har jeg lært i det her liv? Hvad ved jeg omkring resten af verden? Og hvad er mine håb og drømme egentlig? Hvad er det præcis, jeg ved i det her liv? Det er noget, som jeg har brugt år på ligesom at finde ud af. Men selvfølgelig, alt det kan blive taget væk fra mig på et øjeblik, hvis jeg lige glemmer at kigge op, fordi der er en eller anden ting, der falder ned fra en overetage, eller hvad ved jeg. Hvis der er en helikoptermand, som der lige pludselig bliver blind, lige pludselig, fordi at det kan ske, I guess. Så bliver det helt bare taget frem og lige pludselig. Så derfor står det den her sætning. Anything can crumble in an instant. The boy revealed a from his pocket. And Dandelion? Kan du bare kalde det for en medaljon eller whatever?
Nå, det er en form for blomst eller sådan noget. Plucked earlier and kept for its beauty. Seeing it now, brown and wilt, der er de der ord igen, kraft i helvede. Brown and wilt, jeg kunne ikke forestille mig det på andre måder. Farvel tog. Der er måske igen ligesom det der med, hvordan noget kan blive taget væk sådan med det samme. Nu tog knægten, viste ham jo den her blomst her, som man så havde taget frem. Nu står vi det selvfølgelig ikke, fordi at som I kan se, at man skal nærmest bruge forstørrelsesglas på at se, hvad fanden der foregår. Nok den her blomst symboliserer måske en smule det der med, at selvom du har en smuk blomst, og den er fantastisk, og den kan give lykke til forskellige folk osv. Det er sådan, den giver jo lykke, fordi at den, på den tidspunkt, den er i live, men når du så plukker den, så er den jo døende. Overtænker jeg det? Jeg ved ikke, de fucking overskriver alle titlerne osv., så jeg må godt have lov til at overtænke tingene. Lad mig gå herned og se, hvad der foregår. Ned i tunnelen. Og så var det mørke. Hvad lærer vi så nu? Nu er vi på den anden side af bygningen. Er vi det? Det tror jeg nok. Hvad er der egentlig også med den her bygning her? Et vindue igen. Ja, et vindue igen. Mindre flere snaksaligheder. Sidder den der igen? Sidder den der igen? Han sidder der igen. Jamen selvfølgelig. Sidder inde i bygningen, i centrum af bygningen, og har nogle dybe tanker omkring med... My mother would abandon me for days at a time. While I would line up dusty dead insects all in a row like toy soldiers and eat them one by one. Åh gud. Min mor ville forlade mig dage efter hinanden, og i mellemtiden så ville jeg tage døde biller, og så ville jeg line dem op ved siden af hinanden, som var det små tinsoldater. Og derefter ville jeg spise dem en efter en. Hvad betyder det? Jeg føler, at det her spiller begynder at gøre mig ret så sindssyg. Eller også er det bare fordi, jeg har sætningen i hovedet, jeg gerne vil sige, hvad betyder det, men så kommer jeg til at give det lidt for meget power. Jeg er også træt. Så det... Jeg tror ikke, min hoved er klar til al den her filosofi omkring resten af verden. Sådan. Men nu har vi fået en cradle til gengæld. Ikke det, det hedder? En cradle? En børnebeholder fængsels trammer beholder børneting. Hvad hedder de? Jeg ved ikke. Det er snart at blive sjovt, når jeg engang i IKEA skal købe sådan en selv. Hej, jeg kan hjælpe med. Ja, jeg skal have sådan en børnefængsels beholder ting, som der sørger for, at jeg ved, hvor mit barn er. Jeg gider kigge på ham hele dagen, så jeg vil gerne have et sted, hvor jeg bare kan efterlade ham. Nothing grows here anymore. Hej, trist. This crib, crib is a graveyard. Der er ikke noget, der vokser her længere. Den her crib, den her børnefængsels beholder tingest, er et graveyard. Ja, dansk. En gravplads. Så er det noget, vi gør med ligesom et barn, der er døende eller sådan noget? Nødvendigvis ikke et barn, men måske ham knægten, vi styrer som. Han er døende. Måske meget med hans mor og så videre, kunne jeg forestille mig. Der er nok noget der blandt. Hvad betyder det? Hvad betyder det altså? Hvad betyder det? Hvad er vi herovre nu? Nu har vi flere gemmesteder. Og den her var den samme som før, det var det vist nok. Gemmested nummer 8, tror jeg det var. Ja, nummer 8. Dynamite Mother. Ja, selvfølgelig. Fino, der har vi været. Fino, tag et billede. Og så har vi fået nye ting her med den. Yay! Her var. The Plague Red. Hiding Place. Gemmested nummer 56. Eller Head Office. Hovedoffice. Gemmested nummer 56. Mit kontor simpelthen. Gud ja, det er vel også et sted, man ligesom man kan gemme sig væk på sit kontor. Det er sådan en typisk amerikansk ting selvfølgelig, den der med ligesom, man arbejder i sådan en cubicle, ligesom I kan se dernede. Der er bare sin egen væg stort set, og så sidder man bare på sin computer, og ikke rigtig eksisterer i verden. Og skider man ikke rigtig helt længere, fordi man ikke kan åbne open office, eller hvad vi har. Gemmested nummer 23. Mr. Invisible. Mr. Usynlig. Jeg bare ligger på min seng og tjekker 9gag, til langt ud på natten sikkert. Med mit lagen, der ligger helt ud på gulvet. Du vil ikke bruge det, eller noget? Nå, ja. Trist ejendom alligevel, må man godt nok sige. Den her har jeg vist nok kigget af, det ved jeg, den samme før.
Jeg kan ikke spille tid på den. Den her dyrt, har du flere mystiske ting, du vil dele med os? The boy looked ready for battle. Ready for action. His eyes darted, holding only still me with a victorious glare. Pursed and tense, the boy seemed violent like never before. We can live forever. Are we going to die? Ej, hvad? Okay, cool nok. Så knægtene, han virker ligesom klar til at kæmpe. Og han virker nok ligesom, han jeg kunne forestille mig, at knægtene ligesom nu, han føler som om, at han er udødelig simpelthen. Han kan klare hvad som helst. Og så er de så to muligheder her. Enten vi kan leve for altid, eller kommer vi nogensinde til at dø. Som stort set er det samme som, vi kan leve for altid. Jeg synes måske, at den her, vi kan leve for altid, den er måske lidt mere hyggelig måske. His sentiment was like a weapon. I felt it dig under my skin. There is nothing more terrifying than forever. Oh! There is nothing more terrifying than forever. Der er ikke noget mere skrækkeligt end for altid. Prøv lige at tænke over den sætning, i dog. Der er faktisk et eller andet skrækkeligt ved den sætning, faktisk. Der er ikke noget mere skrækkeligt end for altid. Prøv at forestille dig for eksempel at være gemt væk i et lokale, og du ved aldrig, om du nogensinde kommer væk derfra. Enten et lokale, eller måske et state of mind. En væremåde, dit hoved er på, ligesom med, kommer du nogensinde til at være ude af det her væremåde, eller kommer du til altid for altid at være i den her væremåde? Altid for altid. Det var sætningen, der skulle siges. Every horrid click and clack is tattooed across my body. Every smell runs thick as oil down my arms and fingers. Nå, siger man, at fødderne sætter ring. I am poisoned by industry and at mercy to that bend of fleshy iron. Fair nok. Og nu er på en bro igen. Og fuldstændig urealiseret, men jeg begynder at blive sulten. Jeg har bare lige delt mere, fordi jeg ikke havde så meget andet at sige. Hey, der er flere stole, kontorer, dem så. Jeg kan ikke sige noget om nogen af dem. Hvor skal jeg så hen i? Og jeg skal okay, heroppe. Cool. Så det er måske lidt det, vi går måske lidt hans historie igennem. Før tiden ligesom var en knægt, hvor han gemte sig forskellige steder og så videre, og nu er han ligesom blevet sådan ældre op i alderen, hvor han nu ligesom har sig et normalt arbejde, og han havde sin lejlighed, hvor han bare gemmer sig væk, tjekker nejengag hele tiden. Og det her, det er så ligesom hans arbejdsplads på en måde, hvor han sådan begynder at synke mere og mere ned i depressionen måske. Ja, prøv at se, han er der på arbejde. Der findes ikke noget værre end arbejde. This is ridicule, I told the boy. This errant machine requires constant attention. No more will we mend and maintain. Let it turn to rust, the bones will scatter under their own weight. Let it carry you, abandon everything. Jamen, når man ikke forstår halvdelen af, hvad fanden der bliver sagt, så ved jeg ikke, hvad jeg skal sige. Let it carry you, nok ligesom det med at give op, eller tage fat i den måske stadig alligevel. Hvad betyder det? Let it carry you, abandon everything. Let it carry you, abandon everything. Sikkert. The boy heard it too. That melodic automation of gears and guts. He urged me to engage. To find peace in that rhythmic human whisper. The human whisper. Hvad betyder det? Hul. Sådan der. I dag. Så ja. Og nu tilbage til bygningen igen her selvfølgelig. Som fører op til, vi ved ikke rigtig hvorhen. Men vi ser frem til at se, hvorhen egentlig er. Hvad betyder det? Og der sidder han igen og har en eller anden form for monolog ind i sit eget hoved. Hvad siger du til mig, gamle? Is it calm where you are too?
in this moment, I can't really remember anything else. I just hear my own voice counting down over and over. It must have been 1,000 years already. Vent, er han i en slags sådan limbo eller sådan noget? It must have been 1,000 years already. Så han er bare han har været i det her form for limbo i sådan over 1,000 år eller sådan noget. Bare de 1,000 år efter hinanden. Og så måske en teori, som der kunne ligge på den, ligesom med, at han døde med at have sådan en slags et trist state of mind, eller en trist ligesom væremåde. Og nu er han så dømt til at skulle have den her væremåde her resten af livet. Og nu er der måske så den her knægt her, som der så havde samme væremåde, hvor han ligesom har fået lov til at kigge på den her ældre dudes væremåde, og så ligesom se, hvordan det egentlig er, og så har han måske en slags en mulighed for at ændre sin væremåde. Altså knægten. Måske. Åh, hvad betyder det hele? Hvad har vi fået nu? Har vi fået en Terminator? Nej, hvad er det? Eller med jul i hvert fald. En Terminator. Måske. Ej, hvad er det? Det er sådan en... det er sådan en tingest, som folk med et eller andet, de bruger. Sådan hele din krop er simpelthen under det her rør her, og så deres hoved stikker så ud fra den der venstre side der. Hvis nok noget med leveren at gøre, tror jeg. Jeg skal ikke kunne sige det. Men lad os se, hvilke mystiske ting, den har at sige til os. This was a gift from the boy to me. A breath, a life. Invitably, I choose to ignore it. Invertibly, I choose to ignore it. Men er ham her knægt måske så en eller anden form for guardian angel, så kunne det måske også godt være. Og ham dyvden, han er så, jeg ved ikke hvad. Altså, der bliver ikke sådan fortalt noget sådan sort på hvidt, og måske er det bare mig, der er dum, det skal jeg ikke kunne sige. Men så er det ligesom, jeg sådan selv giver lidt sådan ord for tingene i stedet for. Og nu er der ingenting her, nu er alting bare taget væk. Ham den gamle mand er der heller ikke. Så lad os se, hvad der gemmer sig ind i hans campingvogn. Stadig mystiske ting, som jeg ikke tror, en knægt han skal tage fat i. Siger du bare. My life was built brittle, as if wooden, a simple toy, without a full set, what remains will fragment. Perfect, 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 little perfect, perfect, little perfect. Så perfekt, kunne jeg forestille mig. Og et lille hus. Yay. Perfekt i hvert fald. Med rum indeni. Og en rød kjole øverst. Er det så min mor? Måske. Åh, jeg er inde i huset! Yay! Ej, hvor sødt! Også et stort hus måske, men det er sgu ret sjovt det her. Måske highlight på hele spillet, eller det skal jeg ikke kunne sige. Ikke nogen ord eller noget som helst, der dømmer mig for, ikke at jeg kunne fatte halvdelen af, hvad der foregår. Jeg ved bare, at jeg skal op til den der kjole der. For jeg synes, den er fancy. Det er min mor. Og prøv at se den der krybbe der. Det var krybbe, det var det, der hedder. Det er sådan, det er så mig, fordi jeg er sådan en slags tøj og så videre. Vent, ham den gamle mand, jeg skulle måske have tjekket hans tøj, om det så også var mig måske. Lad os prøve at se, hvad de siger. The boy searched for me without luck. He did, however, find where I was keeping her. A wife in ruin and mother to a ghost. Måske ham der, den ældre dude, han var faren. Det var ikke mig som ældre, det var mig, det var min far. Jeg er ikke knægten, men det var min far ligesom. A wife in ruin and mother to a ghost. Moren er så, hvad hedder det, moren er så ligesom, selvfølgelig konen til ham der duden der. En kvinde, en kone i ruiner og mor til et spøgelse. Jeg er død simpelthen. Knægten er død. Ah! Hvad betyder det? Nu ved jeg det så smart. Det begynder at give mening nu. He spoke aloud, knowing I would hear. She is strong. You were weak. You were weak. Så hun er stærk. Du var svag. Hun er stærk, fordi hun kan kæmpe sig igennem. Hun kan stadig kæmpe sig igennem dagene.
med tankerne på, at hun har mistet sin søn, eller du var svag, fordi du tog dit eget liv. Det er det, det hele det handler om, selvfølgelig. Spillet handler omkring den her knægt her, der har taget sit eget liv, og så faren, der skal cope med det hele, og så får vi også lidt at vide omkring, med hvad moren handler om, og så videre. Det her, altså, jeg ved ikke, hvad jeg er med, men det begynder faktisk at give mening for mig nu. She is strong, you were weak. Altså, der er lidt, nu vil jeg ikke snakke for meget selvfølgelig, fordi vi skal videre, men der er lidt den der tankegang, som nogle mennesker har, jeg siger ikke det er mig, men jeg siger, nogle mennesker har omkring med, at folk, som der tager deres eget liv, er svage, er en tankegang, nogle mennesker har, og den kan selvfølgelig have noget at gøre med, at livet er selvfølgelig virkelig hårdt. Jeg tror også, jeg nævnte det i den der After Dreams video. Livet er selvfølgelig rigtig hårdt, og der er mange ting, man hele tiden skal holde styr på, i hvert fald når man bliver ældre, eller også når man er knægt måske, omkring lektier, de andre væsener, skorstreg mennesker, og regninger, og ting, hvad vil du i livet, hvad kan du nå i livet, hvad kan du opnå, alle sådan nogle tingsværk osv., og for nogle mennesker kan det blive lidt for meget, så derfor så kan det godt virke som en meget nem udgang. Hvor der så er folk, der ligesom vil sige, åh, svag og så videre, men til gengæld, hvis du kan kæmpe dig igennem de ting, hvis du har tankerne, hvis det er, undskyld mit French, hvis det er så nemt for dig at nå så langt nede, på grund af dine egne tankegange, på grund af dine mål og så videre, hvis du stadig kan kæmpe dig igennem det, så er du en af de stærkeste mennesker, der findes i verden faktisk. Der er folk, som der ligesom der ikke har nogen drømme, som der bare vil sidde og enten spille computerspil, eller vil sidde Netflix, eller bare vil sidde og se eller noget fjernsyn eller whatever, hele deres liv igennem, og så vokser de op til at blive til en nobody. De har ikke nogen drømme, de har ikke noget at gå efter. Det er måske mere dem, der er svage mennesker, mens at den person, der har drømmen, men har svært ved, om de kan nå til de her drømme her, og derfor har sådan lyst til bare at slutte det hele, fordi de ved ikke, om de kan nå de her drømme her. Det er de stærkeste mennesker. Kan I følge mig? Det er sådan lidt sådan, jeg har det. Så you are weak. Nej, den her. She is strong. Moren er strong, fordi hun kan kæmpe sig igennem med at have en knægt, der har taget sit eget liv. Men hun kan stadig kæmpe sig igennem med det. Det var en lang smør. Lad os komme videre. My wife's perseverance. Åh, gud. Perseverance er ikke ligesom min kones væremåde eller sådan noget, was enough to bring us both through. Hun kæmpede sådan igennem for os begge to. She became mother-like to me. Why did I resent this? No, not resentment. I was a burden. Så hun kunne kæmpe sig igen, mens jeg bare var en klods i hendes fod, fordi jeg havde svært ved at kæmpe sig. Altså, faren havde svært ved at kæmpe sig igennem det. Undskyld, jeg bøvser. A parasite held in embrace. Så hun kunne ligesom kæmpe sig igennem det, mens faren havde svært ved det, og han kunne godt føle, at han var bare en klods på hendes fod, mens hun ligesom godt kunne kæmpe sig igennem det. Han kunne ikke rigtig. Så hvad så nu? Nu falder jeg bare. Sådan noget siger man ikke kom i himlen. Ja, det er sådan en slags efterliv, efter ligesom jeg har accepteret, hvad der er sket med mig måske. Eller hvad ved jeg? De her gitterværker og så videre, det har lidt noget at gøre med, hvad det er, vi har set på gennem spillet, har det ikke? Det minder meget om det i hvert fald. Døre og gitter og vinduer og mere gitter og sådan noget. Så er det så ud her. Skal jeg så hoppe her? Eller bare gå, selvfølgelig. Er det sådan en tegnefilmslogik? Du falder ikke før, du opdager, at du ikke længere står på noget. Åh, en rød ballon. Yay. Er det ikke godt? Så kan det godt. Giv mig. Han sagde, nej, ikke med rød ballon. Men hvad betyder det? Og det er så her, den ligger selvfølgelig. Eller den, eller han ligger. Eller mere pointen ligger. Han hoppede ud selvfølgelig. Han hoppede ud.
Og nu ligger han her, og det er her, ligesom vi har startet alle de sidste par gange jo. Så det var faktisk ligesom, jeg tænkte på, ligesom min idé var fra starten af. Og nu rejser jeg mig så op. Nej, jeg er cool. Der skete ikke noget. Bare roligt. Eller også er det mit spøgelse, eller hvad vi er. Men selvfølgelig folk, der ligesom der samler sig. Lad os da se. Folkens, kan jeg ikke lige bukke for dem eller sådan noget? I må have en første god dag. Det var hyggeligt, at jeg optræde for jer. Næste show igen næste uge. Var det en ond joke? Det var ikke meningen. Og nu kan jeg endelig komme igennem den der dør der. Lad os se, hvad der gemmer sig for enden af døren. Hvad var det, der stod? Først ligesom med billederne, det her det var mit yndlingsgemmested eller sådan noget. Det stod i hvert fald på en af de der papirer, men jeg gik ud fra, at det stod på de andre også. Jeg skulle måske have læst det, men så igen, jeg vil gerne videre. Trapper. Nu smækker døren så i mig. Jamen, når du ikke kan finde elevatoren, så må du være glad for, at du har kraftfulde benmuskler til at gå op alle de trapper. Jeg er fra Jylland. Det er det, jeg altid plejer at sige. Okay. Og der er nogen, der ikke kan betale deres elregning. Jamen ja. Gud. Men jeg kan godt lide den måde, ligesom, altså sådan kvaliteten på det her spil, eller altså sådan style-mæssigt. Ligesom jeg nævnte, det sådan virkede meget ligesom Inside. Det synes jeg var ret spændende. Kan man gå ind ad døren her? Yay! Hvad finder vi så herude? Nu er vi vel så på taget. Og døren lukker sig selv igen, selvfølgelig. Og så er vi så her. Ja. Jesus, en giga bygning. Er det sådan på toppen af en Bilka eller sådan noget? De er altid sådan nogle gigantiske bygninger. De er sådan, de ser okay store ud udefra, men de ser endnu større ud indenfra. Jeg ved ikke, hvordan i alverden det fungerer. Men så er det vel bare her henad. Er det det? Gud. Ikke dog. Så det var så egentlig præcis her, det faktisk skete. Og så ligger jeg så her. Så alt det, vi lige hoplede, det har muligvis været ligesom en slags... Måske ikke nødvendigvis limbo, eller det kan man måske også godt kalde det, men ligesom en slags... ting, hvad sker der efter døden lignende ting. Kan I følge mig, altså sådan en typisk, enten du møder døden, inden du når hen til efterlivet, eller du ser et glimt af, hvad der er sket omkring dit liv, inden at du hele vejen gik i døden, eller det er jo sådan lidt ala American Beauty logik selvfølgelig. The Emporium seemed most fitting. Nearby retail expansion had left both my business and the building derelict. Nearby retail expansions had left both my business and the building derelict. I'd often take my lunch on the roof during slow and sunny days. A quiet spot where no one would notice me. Yes, the Emporium seemed most fitting. I let my fingers and feet go numb as I wished the boy farewell. I dog. Det er selvfølgelig lidt irriterende, at de har sådan noget... det har jeg også nemt gennem videoen. Sådan noget specielt snak omkring de forskellige ting. Altså ligesom de taler i gådesprog. Og jeg kunne så forestille mig, hvis man spiller det igennem en gang mere, at så forstår man det nok bedre. Så I skal være velkommen til at se videoen igennem en gang mere. Men fordi at hvad der tit ligesom fanger mig bedst, eller hvad jeg ligesom synes ligesom skaber en besked, eller laver, eller giver en besked bedre, er når beskeden er nem at fatte. Fordi det der med ligesom, når man skal tænke sig for meget om, sådan, jamen hvad betyder det, og så videre. Det var alligevel at finde ud af, hvem man egentlig styrer soppen, og hvad det egentlig som sådan handler om. Det var faktisk ret så,
Det var faktisk ret så godt sat ind. Det var virkelig fedt planlagt og virkelig... Altså, igen, altså, det var ret så godt lavet i hvert fald. Altså, kom gerne med et like, hvis I kunne lide det her spil her, fordi jeg ved, at det nok ikke er det mest populære inde på det danske YouTube med, selvfølgelig, når det alt sammen skal handle om GTA og Goat Simulator osv. Men jeg kan godt lide at tage fat i sådan nogle mere seriøse spil, som det her engang imellem, hvor du kan lære et eller andet derfra, eller der er en bestemt meddelelse eller sådan noget. Det synes jeg, det er fedt, at også lige give noget opmærksomhed til de spiller en gang imellem. Så håber I kunne lide den her video. Tusind tak, fordi I så med, og så ses vi jo altså igen i næste gang. Magnus.